vi skal ud af Europa markedet. Vi vil gerne være nummer et inden for vores kategori. Vi arbejder jo med kodning i indskolingen, og det vil sige, når man kigger på de andre produkter, der er inden for indskolingen, jamen der vil vi gerne være endnu mere repræsenteret ude i skolerne end de andre. Hej lokale TV Fyn. Mit navn det er Daniel. Jeg er stifter og grundlægger her ved Cube Robotics. Velkommen indenfor. Ja, mit navn er Daniel Duus Lindegaard. Jeg er CTO her ved Cube Robotics. Jeg er 31. Jamen, jeg er oprindelig fra Sjælland. Jeg flyttede til Odense tilbage i 2009, slutningen af 2009, hvor jeg egentlig startede på Syddansk Universitet. På det tidspunkt, der skulle jeg læse medicin, og det er jo ikke en nem uddannelse at komme ind på, så man flytter derhen, hvor man kan komme ind. Og det var egentlig det, der gjorde, at jeg landede her i Odense i første omgang. Jeg har valgt egentlig at stoppe med at læse medicin, fordi jeg blev enormt træt af den måde, man skulle lære på. Det var rigtig meget udenadslære, og jeg har altid lært ved at få ting i hænderne og ved at eksperimentere med det og prøve meget, kan man ligesom sige. Så jeg synes, det var meget lidt forenligt med den måde, jeg lærer på. Og jeg har altid været interesseret i teknologi, og jeg har siden jeg var barn skabt på teknologi, så jeg synes, det gav mening at læse en uddannelse, der egentlig handlede om det. Og der kom jeg egentlig ind på det studie, der så hedder Lærings- og Oplevelsesteknologi, som er en civilingeniør her på Syddansk Universitet. Og det er også gennem den uddannelse, at den her idé egentlig kom frem. Det her, det er jo vores lille robot Kubo, som består af en krop og et hoved. Og man sætter egentlig bare de to ting oven på hinanden, og så er den i gang. Så det er enormt hurtigt at komme i gang i skolen. Det er jo enormt vigtigt. De har måske 45 minutter til at køre en undervisningsgang, og så skal man i gang med det samme. Så har vi de her brikker, vi kalder for tactiles, og det er egentlig vores kodesprog, og det er helt unikt for Kubo at kunne kode på den her måde. Det er et kodesprog, som minder rigtig meget om det, børnene skal bruge senere, men det gør det egentlig bare meget mere konkret og simpelt at arbejde med. Man kan så sætte robotten op på en brik og egentlig se kommandoen blive udført med det samme. Her der har vi bare lagt en simpel rute ud for robotten, som den skal køre, men man kan også lave mere avanceret programmering. Når man starter med de her simple ruter, så er det egentlig for at hjælpe børnene med at forstå, at når du skal have en robot eller en computer til at gøre et eller andet, for eksempel køre over fra A til B, så kan du ikke bare sige køre over til B. Så bliver du egentlig nødt til at fortælle den hele rejsen, altså en sekvens af kommandoer. Og det er egentlig en af grundstenene, kan man sige, for kodning. Odense er for mig en by i rivende udvikling, og det har den været lige siden, at jeg kom hertil, og sikkert også lang tid før, selvfølgelig, det har intet med mig at gøre. Men jeg kan huske, da jeg flyttede til byen, synes jeg, det var, altså jeg kom egentlig fra en lille by, men den her by virkede også stadig som en lille by. Og i løbet af meget få år, jamen, så er der egentlig sket enormt meget byudvikling. Så der er kommet sindssygt meget kultur og ligesom muligheder. Jeg tror både for, altså, nye studerende, men også når man er færdig med studiet, som jeg er. Så ja, jeg tror, en anden ting, man kan sige om den her by, det er, at det er en by, som egentlig støtter rigtig meget op, som jeg ser det, om iværksætteri. Og især, hvis man har noget at gøre med robotter. Vi har jo nogle rigtig gode cases, der allerede har klaret sig rigtig godt her i byen, og det har egentlig gjort, at der er kommet et sindssygt godt netværk. Og man har jo det her Odense Robotics Cluster, som støtter op om alle robotvirksomhederne, og de har også støttet op om os og egentlig hjulpet os på vej. Ja, jamen altså robotmiljøet i Odense er i virkeligheden et enormt stærkt miljø. Det er et miljø, hvor at, jamen, hvis ikke det havde været der, så tror jeg egentlig ikke, at Kubo var blevet til en virksomhed. Vi kom ind i deres startup hub, Odense Robotics Startup Hub, før vi overhovedet havde et produkt at vise frem. Og det var egentlig det, der hjalp os med at bygge en forretning op, men også at finde lokale leverandører, som vi har i dag,
der hjælper med at producere produktet og også hjælper os med produktionsmåden. Så det er et enormt stærkt netværk og nogle rigtig fede faciliteter, der ligesom er omkring hele det miljø. Jamen, virksomheden blev stiftet tilbage i 2015 og startede egentlig som et studieprojekt i 2014. Ideen til det her projekt kom egentlig ud af en lyst til at lave noget teknologi, som inddrog verden og inddrog de mennesker omkring en, i stedet for at lave teknologier, der foregår på skærm, hvor det er meget en til en, og hvor man sådan ekskluderer sig fra omverdenen. Så det vil vi gerne arbejde med på vores studie, og det resulterede i virkeligheden i den her kodningsrobot, altså hvor man koder uden brug af skærmen, men med sådan nogle fysiske kodebrikker, man lægger ud på bordet. En anden ting, man kan med Kubo, det er egentlig at arbejde med funktioner, og med funktionerne så lærer robotten et program at kende, som den kan udføre igen senere. Og her har vi egentlig en rød funktion, hvor vi beder den om at køre to lige ud og dreje til højre. Man sætter så robotten op på den første brik, og den begynder at indlæse den her funktion. Det er sådan, den udfører ikke programmet endnu. Den lærer det bare at kende. Så for at udføre det røde program, den røde funktion her, så skal man sætte den op på den røde afspændingsbrik. Og så kan vi så se, at den kører en lige ud, en til lige ud og drejer til højre, ligesom vi har angivet i programmet. Så det her, det er egentlig en funktion, og det er et enormt vigtigt begreb, som man bruger inden for alle programmeringssprog. Vi har så flere forskellige. Vi har både en rød og en blå, og vi har også i vores udvidelsespakker flere endnu, man kan arbejde med. Og man kommer så også til at stifte bekendtskab med mere avancerede kodningskoncepter. For eksempel så ser vi her en blå loops, eller på dansk gentagelser, og det er egentlig, hvor du kan gentage noget en bestemt antal gange. Her der har vi proppet den røde afspændingsbrik i, som egentlig betyder, at vi gentager den røde funktion. Og det gør vi fire gange. Og det her det er altså noget, man kan udskifte og sætte nye tal ind, for eksempel. Så for at lære det blå program at kende, jamen, så sætter man robotten op på det blå program, den blå funktion her. Den indlæser programmet ligesom før. Og nu kender den altså både det røde og det blå program. Hvis du så sætter robotten op på den blå afspændingsbrik, så vil man egentlig se, at robotten den kører rundt i en firkant, fordi den gentager det her røde program fire gange. Så på den måde lærer børn også om de her loops, de lærer om det, man kalder for subrutiner og andre vigtige kodningskoncepter. Før jeg startede den her virksomhed, så arbejdede jeg egentlig som konsulent, lavede en masse IT-løsninger til især også behandlingscentre rundt i landet, hvor jeg agerede som, hvad kan man sige, udvikler for andre virksomheder. Så den vej igennem har jeg haft en del erfaring med at arbejde sammen med andre, og også arbejde sammen med interessenter, hvor man ligesom skal finde ud af, hvad det er for et behov, de har, og hvordan kan vi hjælpe dem bedst muligt. Så har jeg også været underviser på universitetet igennem min uddannelse. Kubo Robotics blev startet af Tommy, som jeg var studerende med, og mig selv, og startede som sagt som et lille studieprojekt, hvor vi egentlig ville prøve at finde ud af, kan man lære børn at kode uden en skærm. Jeg valgte at blive selvstændig nok, fordi at jeg har en familie med mange selvstændige. Det har virket som en meget naturlig rejse for mig. Min far har haft butik, siden jeg var lille, en lille videobutik. Og jeg har altid set op til hans måde at leve på og egentlig at drive forretning på. Så den der frihed, der er omkring at starte en virksomhed og få lov til at forfølge sine drømme, det fylder enormt meget for mig. Vi startede som iværksættere ved at køre det her studieprojekt, og lynhurtigt fandt vi ud af, at der var ligesom måske en forretning i det. Det gav rigtig god mening. Børnene synes, det var fedt. Lærerne synes, det var fedt, og vi kunne se nogle trends i skolesektoren. Vi var på det tidspunkt ikke særlig kommercielt erfarne, selvom jeg havde lavet noget arbejde ved siden af. Og det gjorde egentlig, at vi havde behov for støtte for at nå fra et fedt koncept til en fed virksomhed. Og der kom vi ind i Odense Robotics Startup Hub ved at ansøge der, og var der, jeg tror, cirka et halvt år, hvor vi fik hjælp til egentlig at opbygge forretningen. Og det var egentlig også gennem dem, at vi fik etableret vores kontakt til vores første investor, som er KMD. Det er også de lokaler, vi sidder i i dag, som gav os en seed-investering og egentlig hjalp os med
og hvad hedder det, bevise, at der var noget forretning i det her, prøve at lave nogle pilotsalg til skoler, køre en crowdfunding-kampagne og egentlig også modne produktet, så vi kunne gå i produktion. I de her bygninger, der holder vores team ligesom til. Vi har salg og marketing, som jo både står for kontakten til vores partner og også står for egentlig at sprede budskabet omkring Kubo. Så har vi en gruppe folk, der arbejder med innovation, altså nye projekter og forbedringer på vores eksisterende produkter. Og så har vi selvfølgelig vores CEO og lidt bogholderi. Men ellers så foregår produktionen egentlig ved vores leverandør Mikroteknik, som ligger ude i Aarup, som jo er en halv times kørsel her fra Odense. Jamen det, at produktionen foregår lokalt, har rigtig mange fordele. Den ene, det er, at man ligesom har den samme kultur. Så allerede der, så kan man egentlig hurtigt spore sig ind på hinanden og finde ud af, at det her er et samarbejde, der fungerer. Man har jo også den fordel, at når man laver nye produkter, som vi har gjort, jamen, så har man mulighed for at tage ud til leverandøren. Hvis der er et eller andet, der skal justeres eller forbedres, jamen, så er det en halv time væk for vores vedkommende også, ikke? Og derudover kan man sige, at især i den her tid, hvor corona presser den sådan globale forsyningskæde, så er det en kæmpe fordel at have produktionen tæt på sig. Det er de her brikker, der er kodning. Normalt så vil det her foregået på en skærm. Enten så koder man med sådan noget tekstbaseret kodning, hvor man sidder og skriver på et tastatur. Den anden mulighed, det er, at man arbejder med det, man kalder for drag and drop, altså sådan noget træk og slip, hvor du trækker, hvad kan man sige, sådan visuelle kodningsbrikker rundt på skærmen. Og det er egentlig den her visuelle kodning, som normalt foregår på skærmen. Vi er trukket ud af skærmen, så det foregår i den fysiske verden. Det betyder, at børnene de meget bedre kan samarbejde, og det betyder egentlig også, at de har en meget bedre forståelse af sammenhængen imellem koden og det, robotten udfører. Hvor det normalt kan være enormt svært, når man sidder og laver et eller andet på computeren her, og så egentlig forstå, hvordan det hænger sammen med, hvad robotten gjorde længere henne i lokalet. Hvis man kigger her under tagtavlen, så har vi egentlig valgt at gøre den gennemsigtig på bagsiden, og det er også for at hjælpe barnet med at forstå, hvad de egentlig arbejder med. Det her, det er sådan RFID-teknologi, som vi også kender det fra vores betalingskort og adgangen på et hotel og så videre, som egentlig gør, at robotten kan aflæse den kode og gemme det som et program inde i dens hukommelse. Men altså, livet som iværksætter, det er for mig sådan lidt, jeg ved ikke, man kan sige sæsonbetonet, forstået på den måde, at jeg føler, at man går igennem nogle forskellige faser som iværksætter. Man udvikler sig også. Så når man starter, jamen, så kan det være, at man bare drømmer om guld og du ved, at få stor succes med sin virksomhed. Og når man så har været i det i noget tid, så bliver man jo nødt til at finde motivationen et andet sted. Og for mig, der ligger motivationen i det, at vi faktisk hjælper nogle børn med at få nogle kompetencer, der er vigtige for deres fremtid. Og man kan sige, når man starter som iværksætter, så har man heller ikke nødvendigvis værktøjskassen, der skal til for at komme i mål og egentlig for at løse alle de opgaver, der er. Man starter tit med en god idé. Så man har ligesom en lang periode, hvor man skal udvikle sig enormt hurtigt for at kunne følge med den iværksætterdrøm, man har. Og man kan sige, at i den periode, hvor man ligesom har meget at lære, der er man også enormt presset. Der kan man hurtigt blive stresset og nærmest brændt ud. Jeg tror egentlig, det er der er mange, der brænder ud. Og så har jeg i hvert fald oplevet egentlig, når man begynder at have de kompetencer, der skal til, at man hviler meget mere i det, nyder det meget mere, og kan fokusere mere på sådan her og nu. Selvfølgelig med et syn på fremtiden, men egentlig også nyde processen, og ikke bare målet.
For mig der var den største oplevelse som iværksætter nok ret tidligt i mit iværksætterliv. Og det var egentlig, da vi opdagede, at vi havde fat i noget med det her produkt. Vi havde lavet de her pilotsalg til skoler, og det gik lynhurtigt. 170 robotter på en måned her i Danmark, og vi havde ikke engang et produkt at vise frem, kun et koncept. Så det var vi enormt stolte over. Og den anden del, det var, at vi kørte den her Kickstarter, altså det her crowdfunding, hvor at man egentlig spørger privatpersoner om at smide penge i virksomheden, typisk til gengæld for et produkt. Men igen, det er et produkt, man ikke er klar endnu. For vores vedkommende, så gik der et halvt år, før vi egentlig kunne levere produktet. Det er meget normalt. Men det her med egentlig at finde ud af, at det ikke bare var noget, man selv gik og synes var en god idé, men at der faktisk er nogen, der kan se fidusen i det. Jamen, mit drive, det kommer sådan af to ting primært, vil jeg sige. Den ene, det er, at jeg har et mega fedt team, jeg arbejder sammen med. Jeg skulle gå fra at have en god idé og elske at udvikle, og så egentlig til at være leder. Jeg kan rigtig godt lide at være leder. Jeg kan rigtig godt lide at sikre, at dem, jeg arbejder sammen med, har det godt og synes, det er fedt. Og når de trives, så trives jeg også meget bedre selv. Så det er ligesom den ene del. Den anden del, det er i virkeligheden det her med at komme ud og gøre en forskel. Altså, så hvis jeg synes, livet har været lidt surt som iværksætter, så tager jeg gerne ud til en skole. Ser dem bruge produktet, og egentlig se, hvordan børnene de bliver begejstrede og lærer. Og når man har den oplevelse af, at ens produkt rent faktisk gør en forskel, at det giver mening, jamen så er det, at man kan finde drivet igen. Ikke? Udover vores grundpakke, så har vi også nogle udvidelsespakker. Den første er Coding Plus, som egentlig er en pakke, hvor børnene både kan få lov til at arbejde mere med de her funktioner, som der er blevet fortalt om tidligere. Men det er også en pakke, hvor børnene kan arbejde med nogle nye kommandoer, man kan give robotten, som åbner op for meget mere kreativitet, som egentlig også gør det lettere at bruge det ind i andre fag end blot kodning. Vi har også en Coding Plus pakke, som er vores hvad kan man sige, overlægger inden for kodningen, hvor vi arbejder med meget avancerede kodningsbegreber, betingelser, events, tilfældighed, variabler. Så det her det er virkelig et system, hvor man kan starte meget simpelt, men hvor man også kan gå op i niveau og egentlig gå helt fra at arbejde med det her i børnehaveklassen til at arbejde med det i 5. klasse. Det seneste, vi har udviklet, som vi udviklede lige før corona, det er vores matematikpakke, og det er egentlig vores første pakke uden for kodning. Med den her pakke, så kan man arbejde med tal og operatorer, både selvstændigt med robotten, men egentlig også sammen med kodningen. Her ser vi egentlig bare en simpel udregning, som vi har sat op over for robotten. Og vi kan så sætte robotten op på den her udregning, og den vil begynde at læse den ind. Og det vi så her, det var, at vi havde lavet en matematikudregning, som faktisk var rigtig. Men til alle de her forskellige pakker, der har vi nogle forskellige kort med til, og forskellige opgaver med til, som egentlig giver en kontekst for børnene at arbejde i. Fordi det vi har oplevet, det er, det gælder især for kodning, at kodning i sig selv er ikke særlig sjovt, men når man arbejder med kodning i en historie, jamen, så bliver det faktisk motiverende for alle, og også for børnene. Og især oplever vi egentlig også, at pigerne de bliver væsentligt mere involveret. Så vi har både vores kodesprog, vi har en masse læringsmateriale, og så har vi egentlig en online-portal, hvor at lærerne kan gå ind og få e-learning, altså nogle online-kurser osv. Og det er egentlig for at hjælpe dem på vej. Det her det er jo et område, som lærere ikke er blevet uddannet i, kodning. Så derfor mener vi også, at det er vigtigt at påtage os den opgave og hjælpe dem derhen. Det hårde ved at være iværksætter, det er blandt andet, at man har enormt meget, man skal lære enormt hurtigt, og det er sjældent, at man har en uddannelse i iværksætteri. Så nogle gange kan der virkelig være nogle situationer, hvor man skal kæmpe for egentlig at komme op
at kunne følge med. Ikke? Og det er især i starten, at man har de her udfordringer. En anden ting er jo, at man som iværksætter jo ikke har på samme måde et stabilt job, som hvis du var almindelig lønmodtager. Og det betyder jo også, at man er helt inde i maskinrummet på virksomheden. Og det gælder jo både de drømme, som man har som virksomhed, og det gælder selvfølgelig også de bekymringer, man kan have. Personligt så det største bump, som jeg har oplevet på vejen her, det var i virkeligheden, at jeg for en periode, jeg er jo CTO, og for en periode agerede både CEO og CTO. Og det er en stor opgave både at drive virksomheden generelt, og også at drive fremdriften i udviklingen. Så det her med at have mange hatte på en gang, det kan godt presse en. På grund af corona, så har vi jo haft en periode, hvor vi ikke har kunnet tage ud og besøge skoler, som vi plejer at gøre. Så man kan sige, i den sidste lange periode, der har det ligesom været det her med at drive virksomheden fremad, også i en svær tid, som corona har været, og sikre, at folk har det godt. Men normalvis, før corona, der havde vi blandt andet faktisk ugentligt, nej, det er løgn, hver anden uge, mener det var, havde vi en workshop, der foregik ude ved vores lokaler, hvor at alle kunne komme og egentlig prøve Kubo og få lidt erfaring med kodning. Så lidt af hvad måske Coding Pirates gjorde, men egentlig hvor det var frit tilgængeligt for alle. Før der så vi, da vi lavede det her matematikudregning, at robotten den snurrede rundt og lys grønt og lavede sådan en sejrslyd. Og det er egentlig for at vise, at barnet har løst den her opgave rigtigt på samme måde, hvis vi løste den forkert. For eksempel påstod, at 2 er lige med 3. Så vil robotten fortælle, at det var ikke helt rigtigt. Og på den måde så kan man ligesom hjælpe barnet hen imod en forståelse af, hvordan de her forskellige systemer fungerer, for eksempel matematikken, men det samme gælder egentlig også inden for kodningen. Kubo Robotics er en venturevirksomhed. Der er venturekapital i den, og det betyder egentlig også, at vi skal vokse store globale spillere, og også på et eller andet tidspunkt selvfølgelig kunne få en gevinst ud af det hårde arbejde, der bliver lagt i virksomheden. Jamen altså, jeg vil sige, i dag er vi globale. Vi er i nærmest alle markeder, og også begyndt at fylde en del i Kina faktisk, hvilket jeg tror for mig var lidt overraskende til at starte med, fordi at det er også et land, hvor man kan se kopier lynhurtigt, men det kan egentlig rigtig godt lide den her, det skandinaviske design og filosofi omkring læring, så på den måde så rammer vi bredt. Man kan sige, at vi er jo stadigvæk i gang med at penetrere de enkelte markeder, ikke? Altså så sørge for, at vi egentlig er i flest mulige skoler. Og det er det arbejde, vi står med nu, egentlig at hjælpe vores partnere med at sprede budskabet og få de her produkter ud i skolerne. Vi er i dag ude i mere end 30 forskellige lande. Jamen det er jo enormt fedt at komme ud i verden, og det der også er spændende, når man starter som virksomhed, det er om ens koncept egentlig giver mening, ikke kun i lille Danmark, men også ude i den store verden. Vi har jo vidt forskellige kulturer og vidt forskellige skolesystemer, så det har været spændende at se, hvordan at markederne har taget imod det. Vi er jo heldigvis et produkt, der hverken bruger skærm, eller hvor du skal kunne læse eller skrive for egentlig at kunne arbejde med det, og det hjælper selvfølgelig med at ramme bredt ud i verden. Navnet Kubo kommer faktisk ud af dens oprindelige navn, som var Kubo. Og Kubo, det er egentlig et navn, der er sammensat af det at give cues, altså hvad kan man sige, at give nogle små kommandoer, og så bog for bot. Det vi oplevede, det var, at der var rigtig mange, der sagde Kuebo og alle mulige andre sjove ting. Men samtidig var der altså nogen, der havde hørt om os. Så vi prøvede at simplificere navnet, og samtidig nogenlunde have den samme ordlyd, som så blev til Kubo. Og det har egentlig vist sig at være en lidt sjov rejse med det navn, fordi at samtidig med, at vi besluttede os for det, jamen så skete der egentlig det nogle få måneder efter, at Disney lavede en film, der hedder Kubo and the Two Strings. Og det betyder også, at vi har også lagt arm med Disney for egentlig at sikre det her varemærke, som vi har på vores produkt. Nå, vildt nok. Er det,
Men I har fået lov til at kalde den Kubo? Vi har fået lov til at kalde den Kubo, og alle de robotprodukter, vi laver, hedder Kubo, og de har fået lov til at kalde deres film for Kubo and the Two Strings. Jamen, vi er omkring 14 mand i dag. Jeg ønsker at skabe et miljø for mine medarbejdere, hvor at de føler sig hørt, hvor at de kan bringe nye idéer på bordet, hvor de egentlig kan være meget selvstændige, uden, hvad kan man sige, at der skal være en form for kontrol, men at vi egentlig, hvad kan man sige, har teams, som i høj grad er selvledende, og som selv finder en god måde at komme frem på. Jamen, det er enormt fedt egentlig at gå fra idé og så til en levende virksomhed, hvor man egentlig føler, at man er vigtig, men samtidig så er man ved at være en størrelse, hvor virksomheden kan fungere, uden at man nødvendigvis behøver at være der hele tiden. Og det er en enormt fed følelse, altså at man egentlig går fra, at man synes, at det her var ens eget lille, sin egen lille baby, til at virksomheden ligesom har sin egen ben at gå på, og man er med på den rejse, men man er ikke nødvendigvis den, der styrer den 100% længere. Vi har vundet flere forskellige priser. Den største pris, som vi nok har vundet, det var ved Web Summit, hvor vi var med i en pitch-konkurrence, altså hvor man skulle pitche virksomheden og produktet inden for meget kort tid og foran rigtig mange mennesker og med rigtig mange andre virksomheder. Den endte vi med at vinde, og den gav egentlig både adgang til noget kapital, og gjorde selvfølgelig også, at vi fik en masse PR, som hjalp os med at få spredt budskabet. Så har vi også vundet en del uddannelses, hvad kan man sige, awards, og det er vi enormt glade for, fordi en ting er jo, at der er nogen, der kan se, at her er en fed virksomhed, men det er på en eller anden måde også endnu federe, at dem, der egentlig arbejder med uddannelse, også, hvad kan man sige, kan se, at vi kan bringe noget værdi for dem. Jamen, at modtage anerkendelse for det, man gør, føler jeg lige stort hver gang. Det er en fuldstændig vanvittig, euforisk oplevelse, altså, hvor det kan være svært nærmest at hvad skal man sige, styre sig selv. Ikke? Altså, man springer jo op og krammer hinanden, og det er jo bare en glædens dag, når sådan noget kommer, ikke? Fordi det er det, man arbejder så hårdt for. Ikke anerkendelsen i sig selv, men det at faktisk at få succes med det, man laver. Mit arbejde i dag, det består i virkeligheden af at sikre, at vores produktion løber, som den skal, på den ene side, og at vi kan udvikle nye, interessante produkter på den anden. For produktionen, jamen, der er det jo samarbejdet med vores underleverandører her på Fyn. Og hvad udviklingen angår, jamen, så handler det jo om at få nye idéer, samarbejde med teamet om egentlig at få ført de her idéer ud i livet, så det går fra en idé til koncept til færdig produkt. Men nej, altså for mig er det bedste ved at være selvstændig, at ja, man får lov til at forfølge sine drømme, at man i høj grad er med til at bestemme den vej, tingene skal gå. Jeg har enormt svært ved at forestille mig at være noget som helst andet. Planerne for fremtiden for den her virksomhed, det er jo, at vi skal ud af Europa markedet. Vi vil gerne være nummer et inden for vores kategori. Vi arbejder jo med kodning i indskolingen. Det vil sige, når man kigger på de andre produkter, der er inden for indskoling, jamen der vil vi gerne være endnu mere repræsenteret ude i skolerne end de andre. Så det handler jo om at skue ud og berøre så mange børn som overhovedet muligt. Ja, det vildeste for mig, det vil være at nå vores mål om egentlig at komme ud og berøre så mange børn, at vi kan få lov til at vækste den her virksomhed helt vildt. Komme med nye produkter, måske også uden for den kategori, vi arbejder i nu, og egentlig tilbyde en endnu større løsning for den samlede skolesektor. Om 10 år så har jeg en forventning om, at den her virksomhed har fået succes, og at den er blevet solgt. Om jeg stadig er i den på det tidspunkt, det er svært at sige, eller om jeg er i gang med at starte noget nyt. Jeg håber egentlig på, at jeg har lyst til på det tidspunkt stadig at drive virksomheden.